Nå ja, velkommen til Alex Keller. Jeg hedder Alex Nielsen. Jeg er klar til at bygge verdens største bog. Det er et fjollet projekt, ja. Men det er egentlig meget fornuftigt at vise, hvor meget bureaukrati der egentlig er. Jeg er ikke bogbinder. Du slår helt fast. Ej, jeg har engang set en bog. Ja, det er Alex Nielsen. Yes. Når vi tager den her bog, og så bliver den så stor. Kagerullen op, papirerne ud til siden, og så kan man læse det. Ja. Ja. Vi vil bygge os en bog. Den skal være den største i verden. Det bliver sådan, det sagde han.